Ja, hvad så? Jo, Theo, jeg har et job til dig. Jeg er på vej. Hvad så, Theo? Jeg har brug for, at du henter en pakke i hjørnet af biblioteket. Du skal møde en, der hedder Alexandra, som har fået et nyt produkt fra Moskva. Yes, du kan stole på mig. Jeg har noget, jeg skulle hente for Alfredo. Yes, her. Tak. Hvad så, har du skaffet mig meget? Ja, sød. Okay, jeg får drengen til at cutte det, så ringer jeg til dig i aften. Der får vi brug for dig. Yes, jeg har det, chef. Hvad så? Vi er klar. Jeg er på vej. Har du mit drug? Ja. To poser. Tak. Held og lykke på. Tak. Jeg arbejder lidt. Syg hovedet, det er alt for dyrt. Ikke med på problemet, bro. Syg hovedet, hvad? Er du Alfredo? Jeg blev jumpet af en fucking junkie. Han tog alt i smidt. Jo, det gør det svært, han sidder, ikke? Ja, han ligner en fucking bums. Men bro, jeg tror, der har været jogging derovre. Hallo, gud, stop, han har brændt bom! Det er alarmcentralen. Hallo, jeg er virkelig fucked up.